Folk snakker jo i krog. En forside der, en forside der. Elsker du mig, gør du vil. Sig du have mere. Sig på dig selv, og fantastisk du er. Og jeg er ved, hvor elastisk du er. Boing, sig nu der. Can't stop, won't stop, mami, hvad er det du gør? Selv efter så lang tid er jeg nede med dig. Folk ved, jeg virker nu, det får du ved til dig. Så meget til. Helt igen. Take mig. I love ya, I love ya, I freaking fucking love ya. Jeg elsker dig, jeg elsker dig, men elsker du virkelig mig? I love ya, I love ya, I freaking fucking love ya. Jeg elsker dig, men elsker du virkelig mig? Men jeg er så kølig. Den dreng er på toppen igen. Kølig, Høj i hatten og i natten. Scenen er vores og en fornøjelse. Men når det kommer til dig, er det en anden sag. Du sidder fast i mit hoved som en anden lag. Du får mig til at glemme alt om alle andre bliver. Og jeg lyder ikke, hvad folk kommer op og siger. Til hun kan. Der er jo så mange drenge, der står i kø for hende. Det er en udfordring, jeg må styre på mig igen. Jeg tror jeg kan vinde, men når man gerne. At jeg helt ved siden af mig selv. Men det stod ved en sød, hvis jeg selv kunne vælge. Og hvis du vil, er jeg sikker på, at du og jeg sammen kunne blive noget helt specielt. Take mig. Jeg kan lide det bedre. Og der er du, der trækker mig. Og hvis du skulle spørge, så ja. I love you, I love you. Og hvad tyskeren?